Velkommen tilbage fra pausen. Klokken er 11:55, så man kan vel sige, det gik vel sådan, det er det DSB kalder, at toget kom til tiden. Og bussen den var kørt, men det var bare ærgerligt. Og den næste den kører i morgen. Ligesom bogbussen. Nå nej, nu er vi et helt andet sted henne. Vi skal fortsætte i det spor, vi var i gang med før pausen. Vi skal fortsætte i klimasporet, vi skal fortsætte i verdensmålssporet, verdensmålsprojektet. Vi skal dykke ned i, hvad den her uge 17 mere præcis er for en størrelse. Vi skal dykke ned i, hvad er det for nogle projekter, der kører rundt omkring på bibliotekerne. Vi har besøg her på scenen af en række aktive borgere fra Viborg, fra Rudersdal og fra Gladsaxe. Men inden vi når til jer, inden vi dykker ned i nogle af de meget, meget konkrete og, synes jeg selv, super spændende projekter, der kører rundt omkring, så vil jeg give ordet til Thomas Sture Rasmussen, som er verdensmålskoordinator i Biblioteksforeningen, og også fra Ballerup-bibliotekerne. Der er noget med Ballerup her. Det er simpelthen rent fætter kusinefest. Og velkommen også til Pia Damsgaard, som er projektleder på Sammen om Verdensmål, og ikke fra Ballerup-bibliotekerne, men fra Herning-bibliotekerne. Og det er der jo ikke noget galt i. Værsgo, ordet er jeres. Den er nu. Vi har kaldt det for uge 17 live. Vi havde tænkt, at vi skulle omstille til alle mulige steder rundt omkring i landet, men de har så travlt, så det bliver lidt svært. Så uge 17 live, det er sådan set, at vi er på scenen sammen med alle de her gode folk her, og så at fortælle lidt om, hvad der er, der foregår derude. Og lige for at sætte det ind i en kontekst, så er der nogle af jer, der har set det her billede før. Der er alle de her COP, det ene og det andet, hvor alle de her politikere i verden bliver enige om nogle ting. Der er både Paris-aftaler, der er de gamle Rio-aftaler, og så er der det sidste selvfølgelig, at man lavede verdensmålsaftalerne og vedtog verdensmålerne i FN's generalforsamling 2015. Det har vi så valgt at arbejde videre på. Man kan sige, at alle de her ting, de kommer op fra i systemet, de kommer ned igennem regeringer, der siger ja til det her, vi skal. Så kommer det ned til kommunalbestyrelser, det kommer ned til KL, det kommer ned igennem alle mulige andre lag, indtil det begynder at ramme ned til borgerne. Og det er faktisk der, hvor vi er. Vi er halvvejs med verdensmålene i forhold til 2030. Og mange af stederne rammer det først ude i kommunerne nu. Rigtigt. Det er rigtigt nok, der er rigtig mange steder, man har lavet visioner, forskellige papirer, og, men i kommunalbestyrelsen har arbejdet meget med verdensmålene, men det er faktisk først nu, de rigtig rammer ud til borgerne, de begynder at se dem og selv skal forholde sig til dem. Så der er vi jo som bibliotek sådan lidt i det der folkets arena, det som Rune også var lidt inde på, at vi kan faktisk være det sted, hvor borgerne, som har alle mulige idéer, de mødes med systemet. Og det er faktisk det, vi skal prøve at udnytte. Uge 17 er jo faktisk lidt et svar på det, som Rune og Nadja de var inde på. For det er faktisk sådan, at der er nogen, der faktisk har tænkt på, at der er de her tanker, og bibliotekerne skal have den rolle. Det er faktisk den forrige regerings verdensmålsstrategi, der vi faktisk indtænkt i at skulle være en del af den her løsning. Det bygger på tre ting. Det bygger på certificering. Det vil jeg ikke sige så meget om. Det kan I komme ned og høre om i standen i morgen, nede i tænketankens stand. Den hacker uge 17 i morgen. Der er I meget velkomne. Så uddanner vi faktisk ambassadører. Vi kompetenceudvikler folk, og det var Rune også lidt inde på. Og det er faktisk noget, vi gør sammen med Deltager Danmark. Og jeg har et tilbud til jer. Vi har et internat. Vi kalder det Bibliotekernes Verdensmålsinternat. Det er i slutningen af maj her. Der kan I sende de første fra jeres biblioteker på internat. De første 20 ambassadører, de er uddannet. De optrådte på BCF's årsmøde, som jo havde bæredygtighed som tema. Så de er allerede i gang derude, og også med at videndele til andre. Men I får faktisk muligheden som en form for early bird til at komme ned i standen i morgen, eller bare hive fat i piger og mig. Så kan I blive skrevet på listen, og så kan de første faktisk komme i gang. Og vi skal have de unge med, så vi har lavet en aftale med verdens bedste nyheder. Har I unge, der går rundt ude på jeres biblioteker, det kan være bogopsætter, studentermedhjælpere eller bare unge medarbejdere, så kan man faktisk gratis sætte dem en uge på Verdensmålsambassadørakademiet, hvor de kan få en uddannelse i at være verdensmålsambassadør, så de unge også får en stemme. Det er på Roskilde Festivals Højskole, det lyder også ret sexet, og det er faktisk en mulighed. Så det har I også en mulighed for at kunne sende folk afsted på. Så vi laver faktisk kompetenceudvikling i forhold til det her. Så det er regeringen, der har gjort det,
Så vi kan kun gøre det her med hjælp fra, at Kulturministeriet selvfølgelig så har udmøntet de her, den her bevilling til at gøre det. Så tak til Slots og Kulturstyrelsen, for ellers kunne vi faktisk ikke gøre det her. Så det er ikke bare noget, vi starter i dag. Vi laver en national koordinering med U17. Vi er en paraply for alle de ting, der foregår ude på bibliotekerne. Vi har tænkt sådan lidt, leave no one behind ude på bibliotekerne. Ligesom prøve at sige, at vi kan lave noget plug and play, så hvis man næsten ikke kan noget ude på biblioteket, fordi man ikke har mange ressourcer, eller man ikke har mange medarbejdere, der er afsat til det, så kan man måske bare linke sig op til Aalborg, der så viser alle de her fantastiske ting. Det kommer vi tilbage til. Så det, vi har tænkt på, det er, hvor meget kan vi hjælpe derude på den første dag i Middelfart. Det var der, Kurt Strand henviste til, der, hvor vi ikke klappede så godt, men lærte at klappe. I Middelfart, der var det første, de fik med hjem, der fik de små elementer til at lave en udstilling. Så kunne man i hvert fald lave en udstilling. Så derfor så har det hele tiden været sådan, at vi gerne vil hjælpe folk på vej, og bibliotekerne på vej til rent faktisk at gøre noget. Og hvem står bag? Det er faktisk Pia, som står her, som vil sige noget lige om 2 sekunder. Hun er projektleder. Så har vi god hjælp fra Aarhus ved Helene, og vi har god hjælp fra Jes og Maria, ikke mindst fra Aalborg Bibliotekerne, hvor vi har lavet en projektgruppe, som er dem, der så sætter det her i gang. Det vil sige, at vi kan også trække for eksempel på Aalborgs erfaring med temasamarbejde og forskellige andre ting. Brug de platforme, vi har i forvejen, så 2 plus 2 bliver 5, i stedet for, at vi skal opfinde alle mulige ting. Så vi er på vej, og vi er godt derude. Hvad får man så? Man får materialer, man har fået alle mulige ting tilsendt, man har kunne bestille ting og alt muligt andet, og så har vi lavet en hulens masse aftaler med alle mulige andre. Det kommer Pia ind på. Så Pia, til det, der er væsentligt, hvad er det egentlig, der sker derude i uge 17? Jo, nu skal jeg se, om mikrofonen heromme bagved, den bliver tændt. Det gør den vist. Det er jo sådan, at biblioteket ikke kun huser bøger. Det ved alle os, der sidder herinde. Det handler også omkring mennesker. Det handler omkring mennesker imellem. Det handler omkring, at vi kan ikke gøre alle de her ting. Vi kan ikke lave forskellige bæredygtige handlinger, som både er social bæredygtige og miljømæssig bæredygtighed, hvis det er sådan, vi ikke har borgerne med. Vi har blandt andet, hvis man kigger op på de her billeder, Lars, der står for Eventyrhaven, han sidder lige herovre. Vi har borgere, der kommer med ud og laver fantastiske arrangementer rundt omkring i landet. Og så har vi for eksempel Møderhjælpen. Det er et eksempel på en samarbejdspartner, som laver aktiviteter sammen med bibliotekerne, hvor vi laver social bæredygtighed. Og vi har folk, der sidder og syr for os i repair-caféer, der reparerer ting. Og et billede ved siden af viser faktisk en reparation af, I kender godt de her fjernbetjeninger, hvor den knækker bagpå. Og så putter man tape omkring, og det virker heller ikke helt vildt godt. Der kommer du selvfølgelig i Makerspace og møder Tommy. Og Tommy, han kan lave den her lille ekstra brik, der gør, at du kan få din remoter til at virke igen uden tape. Så det er noget af der, hvor vi har aktive borgere på biblioteket, der hjælper med at lave bæredygtigt forbrug eller repair ting, eller har social bæredygtighed. Og nu giver jeg ordet videre til de her fantastiske borgere, som har været med i et projekt, der hedder Sammen om verdensmålene. Og så kommer jeg tilbage igen lige om lidt. I kommer tilbage lige om lidt, men man kan godt give sådan en mellemhånd, hvis man synes, det er relevant. Tak skal jeg have, fordi nu skal vi som sagt dykke ned sammen med nogle af jer. Gode samfundsborgere, tror jeg, man vil sige, hvis man nu var politiker. Det er jeg heldigvis ikke, men hvis jeg nu var, så ville jeg bruge det udtryk. Og jeg tror, vi starter med bøffen på savannen. Fordi jeg kan høre her i pausen, at den er der faktisk en del, der er lidt optaget af, hvad det er for en størrelse. Og Maj-Britt Andersen fra Viborg, det er faktisk det er dig, der har introduceret den der bøf på savannen. Du citerer for i den her bog, lille bog, som handler om nogle af de mange konkrete projekter, der har været rundt omkring og er rundt omkring i kommunerne. Der er du citeret for at sige, at unge mennesker er nødt til at blive vegetarer og gå i genbrugstøj for at få skabt sig et håb om en fremtid. Men vi, parentes seniorerne, er den store bøf på savannen, og det er os, som er nødt til at støtte op om det, de unge taler om. Præcis. Hvad er det for et ansvar, du vil have? Hvad er det for et ansvar, du vil have folk på dit alder til at tage? Vi er nødt til at blande os. Det er et udtryk, jeg har taget til mig, fordi jeg synes simpelthen, det rammer, og nu vil jeg gerne give det til alle jer, så kan I bringe det videre. Men i min årgang, der er vi mange. Vi er mange sådan, både med power i forhold til stemmeantal, men også med økonomi. Og når vi kigger på hele vores ungdomsgeneration, så kan vi jo se, at de netop gør alle de her ting. De cykler, og selvom det er stormvejr, og man siger, vil du ikke låne bilen? Men nej, de cykler, og de går i genbrugstøj, og de passer på deres forbrug.
Og de gør det, fordi ellers så er der ikke noget fremtidshåb for dem selv og for deres børn. Og hvis ikke vi, der er mange, og som har tiden, vi bruger noget af vores tid og vores power til det, så lader vi dem i stikken. Så det gør vi. Mm. Og Kira Gilling Hansen, lige præcis det med at få fat i nogen, der har tid, det har egentlig været sådan, hvad skal man sige, et selvstændigt mål i verdensmålsprojektet, hvor du er projektleder, du er også med i tænketanken om fremtidens biblioteker. Altså det med at sige, vi ved, der er nogle mennesker derude, som faktisk har god tid til at kunne engagere sig i det her. Jeg vil ikke sige, at I har udelukket andre aldersgrupper i at være med, men man kan se, der er rigtig, rigtig mange, hedder det ældre medborgere? Ja, det gør det, hvis det ikke, der er med i de her projekter. Hvad er ligesom den grundlæggende idé? Altså den grundlæggende idé er at skabe nogle fællesskaber, understøtte fællesskaber ude på bibliotekerne. Det vil sige, at bibliotekerne er mødesteder for fællesskaber, helt nye fællesskaber. Der kan også være grupper, der allerede er etableret, som vi så har understøttet med nogle midler eller givet noget næring i form af nogle kurser eller nogle andre ting. 60 plus. Det har vi valgt at kalde det, men jeg tror, I er både med på seniorer og godt voksne og alt muligt andet, har vist sig at være en rigtig stabil målgruppe, en målgruppe, der dukker op, som er der, som kommer og som deltager. Og det har de ikke bare gjort det sidste års tid, det har de gjort længe i Danmarks Naturfredningsforening, i alle mulige frivillige sammenhænge. Så det er altså en rigtig vigtig målgruppe i forhold til det her med engagement, og det er også dem, som kommer hver uge. De kommer jo på alle mulige tidspunkter, og de er den der bærende kraft i forhold til det her. Og vi møder rigtig mange, der gerne vil det her verdensmålsarbejde. Så kan man sige, tænketanken Fremtidens Biblioteker har været så heldige. Vi fik 5,5 millioner fra Veluxfonden til at kunne understøtte nogle af de her tiltag. Det er ikke os, der har gjort alt arbejdet. Det er de der fantastiske medarbejdere ude på bibliotekerne, som sammen med fantastiske verdensmålshelte, som vi kalder det, har lavet et væld af aktiviteter. Og det er jo det, vi ser frugten af nu, og det er også derfor, vi er med i uge 17. Der er fantastiske aktiviteter, det vil Pia og Thomas indvige os i lidt senere. Og så skal I selvfølgelig også høre noget om de konkrete aktiviteter, det er derfor, vi er på scenen i dag. Og ved siden af dig, der sidder Lars Knudsen fra Gladsaxe, som er med i et projekt på Gladsaxe Bibliotek, og har været med til at få, du viste mig lige et billede af dem her i pausen, 35 plantekasser, der står ved Høje Gladsaxe. Ja. Hvorfor skulle biblioteket være med for at det kunne blive til noget? Altså biblioteket har ikke været med med plantekasserne, men biblioteket har medvirket til, at jeg er kommet ind på verdensmål, at jeg er begyndt at interessere mig for madspild, at jeg har været på besøg i FN-byen, og allersenest her i efteråret, der begyndte vi at få besøg af en bil fra Fødevarebanken, som gør, at vi får friske madvarer hver uge, hvor vi kan vælge, med, hvad vi kan bruge af forskellige ting til forskellige arrangementer. Mm. Mm. Men det er altså den der igangsættende rolle, som biblioteket havde, altså det, der måske virkelig lå i mit spørgsmål, det er også, hvorfor kan man ikke bare finde ud af det selv? Fordi der skal nogle dedikerede medarbejdere, der skal nogle ildsjæle til, for at få sat nogle ting i gang. Mm. Og for mit vedkommende, det jeg viste med Eventyrhaven i Høje Gladsaxe. Og som jeg lige skal sparke ind og sige, det kan man få meget, meget mere at vide om i den stand, som man har oppe på første sal, i, for eksempel i frokostpausen. Ja. Men det, der skete med Eventyrhaven, det var, at lige pludselig opdagede jeg, at den er der, men den var ikke så eventyrlig. Så jeg har sammen med en anden beboer i min opgang sørget for, at det blev en eventyrhave, og det er meget, meget, meget populært. Og det bragte mig ind på forskellige kontakter med beboere, som jeg ikke havde haft før, som blandt andet havde ting at gøre op på vores Bibliotek Plus i Høje Gladsaxe. Og det har så bragt mig videre til Mad og Mænd. Vi er nogle gamle gutter, der laver mad en gang om ugen, hygger os rigtig meget, og det har så ført med sig, at jeg er begyndt at bage bananvafler til vores lektiecafé, fordi jeg synes, det er synd at smide brune bananer ud. Det er sådan set. Jo, omkring det med madspildsgruppen, der har vi i forvejen haft noget, der hedder Høje Gladsaxe spiser sammen i vores kirkes regi. Og hver anden gang foregår det i kirken, som er lige ved siden af vores center, og hver anden gang på Bibliotek Plus. Og der har jeg altid været med
lave mad, dække bord, rydde af osv. for at hjælpe. Og det bragte mig ind på netop vores mad og mænd. Og det var altså en, der hedder Mad og Mænd version 2. Og der har vi i vores madspildsgruppe, der har vi nu måned efter måned afholdt brunch for beboerne for mindst 25 kroner per næse, 60 kroner for en familie, og det er så vidt muligt varer fra vores fødevarebank, altså overskudsvarer, som vi kan bruge. Og det er blevet mega populært. Sidste lørdag, der havde vi 40 voksne og 10 børn. Og det begynder så småt. Vi er nødt til at tage lidt penge for det, fordi der er ting, som vi ikke får fra fødevarebanken, som vi er nødt til at købe for at lave et komplet brunch. Så. Yes. Lad os springe til Rudersdal. Lille Schau, hvor du har været med til at starte tøjaktivisterne og Repair Café og fokus på at få genbrugt tøj, bruge tøjet op osv. Så sent som i går aftes var der sådan en stop tøjspil aften på, ja, på Birkerød Bibliotek. Hvad var det, der fik dig til at gå med der? Jamen, det var, at jeg gik på efterløn, og så tænkte jeg, okay, jeg skal lige lande i det, og der gik en måneds tid. Og så var jeg til møde op på Birkerød Bibliotek i en anden anledning, og der sidder formidlerne og hører, at der er et par stykker, en der hedder Susanne og jeg, at vi er faktisk optaget af det samme, og det er, hvad sker der med alt det tøj, der bliver produceret, men også alt det tøj, som der bliver smidt ud? Hvad sker der med det? Og alle de kemikalier, der er i, og der bliver min interesse vakt for, at jeg må gøre et eller andet. Og så Cecilie, der er formidler på biblioteket, hun fandt ud af, at måske kunne vi gøre noget sammen. Og hun havde haft en litteraturcafé, hvor der var en anden en, der også havde givet udtryk for at ville noget. Og Cecilie, hun formidlede os, at vi kunne mødes, og det gjorde vi sidste år, 21. i 3. Og faktisk, så vi har aldrig set hinanden i bybilledet, og nogle af os har boet der i 40 år, 2 år eller 20 år. Og vi havde en dialog, og hvad vil vi gerne have fat i? Og det endte med, at vi fandt ud af, at vi ville gerne have fat i tøj. Tøjproduktion, og her sidste år i oktober, der havde vi så 4 workshop, og den første workshop, der lavede vi syæsker af alle mulige materialer, vi selv havde med, og havde været lidt rundt i byen og fundet nogle ting der hos forskellige handlere, at vi kunne få noget gratis. Gratis er en god ting. Så der startede vi. Det var den første workshop, og den anden workshop, det var stor lappedag, så alle borgere fra alle kunne komme med deres stykke tøj og få hjælp til at lappe tøjet, lave lidt om på det. Og vi går meget op i, at det er de færdigheder, som vi selv har, at vi giver videre. Sådan, så det ikke, borgerne kommer ikke at aflevere tingene til os, og så gør vi det. Men vi sidder, det man kalder på sidemandsoplæring, at man sidder og hjælper hinanden med det. Og, ja, tak. Så havde vi den tredje workshop, og det var sådan lidt mere at komme og tage dit tøj med, og så prøver vi at ændre lidt på det. Og der kom heldigvis nogle borgere, som der også havde været på anden workshop, og havde store poser med tøj, som vi kunne lave lidt på. Og den fjerde workshop, der havde vi lagt op til, at vi skulle komme og lave gaveposer af aflagt stof, skjorter, hvad man nu havde, og gaveindpakning. Så det har været velbesøgt, de 4 workshop, og det har jo kun kunnet lade sig gøre, fordi vi har haft et tæt samarbejde med biblioteket. Så når vi er kommet, der har der været stillet bord og stole op og kaffe på kanden, og de har simpelthen været så behjælpelige med alt og passende litteratur til lige præcis den workshop, som vi nu havde. Og så sidste år, da det blev skruet ned på varme på bibliotekerne over hele landet, så hørte vi, at der var nogen, der sad og frøs, så fandt vi ud af, at vi må hellere lave en pop-up. Så vi lavede en, hvor vi så havde lavet vores egne opskrifter til pulsvarmer. Og her i år, for en måneds tid siden, der havde vi så en ny workshop, og det er, fordi i dag er det klimahandlingsdag, og vi skal have fælles middag. Og så blev vi enige om, jamen, vi vil gerne slå et slag for at komme tilbage og bruge stofservietter. Så workshoppen var, at komme og lave din egen stofserviet til dig selv, til andre, men eventuelt bruge den til i dag. Så der kommer 50-60 borgere i dag til fællesmiddag og bruger vores stofservietter. Fantastisk. Ja. Hvis nu nogen siger til dig, hvorfor i alverden skal biblioteket rodes ind i, at nogen skal genbruge deres tøj og lave stofservietter og repaircafé osv., hvad siger du så til dem? Jeg siger, at de har jo en kæmpe stemme til at komme ud til borgerne og er
meget, meget dygtige til, som formidler. Så det kan være, de kan danne bro fra os til alle andre borgere og gøre et fantastisk stykke arbejde. Og det kunne ikke lade sig gøre. Altså, vi kunne ikke have haft de fire workshop, eller, og det kunne slet ikke foregå derop, uden at vi havde biblioteket bag os. Udover det, så har vi også været så heldige i den gruppe, jeg er, Stop Tøjspil, Tøjet Længe Leve, at vi har fået en hel del penge fra Veluxfonden. Så det betyder, at vi har fire ekstra arrangementer, hvor vi får, man kan sige, eksperter udefra til at komme og formidle noget mere om tøj og genbrug og altså alt, hvad der sker inden for modeverden blandt andet. Og det med, at biblioteket spiller en central rolle for sådan nogle lokale projekter, Erling Andersen, det er også noget, som jeg ved, du har erfaring med i Viborg. Det er også den erfaring, I har fra Viborg. Jeg skal sige, når Erling hedder Andersen til efternavn, og Maj-Britt også hedder Andersen til efternavn, så er det faktisk, fordi de er gift. Det er mest, der er nogen, der sidder og spekulerer over det. Så der er vi det på plads, ikke? Men hvad er det for en rolle i forhold til, I har haft det her biodiversitetsprojekt, stort, fint projekt i Viborg i lang tid nu. Ja. Hvad er det for en rolle, biblioteket har spillet for jer? Jeg tror, man skal se bibliotekets rolle i dag, som den har været tidligere. Det er det sted, hvor man formidler viden, hvor man har rum for at kan mødes. Og jeg synes også, det er centralt at være opmærksom på, at biblioteket er et rum, man kan komme ind uden forbehold. Mange steder, der skal man være medlem af alle mulige foreninger for at være med til noget. Eller man skal være med i en bestemt klan, eller hvad man nu kalder det. Men biblioteket, det er vores alles eje. Det er folkebiblioteket. Og der kommer folk ind og er trygge. Og derfor synes jeg, at bibliotekets rolle, ud over at det skal være vidensformidlende, bogformidlende, så skal det også være et sted, hvor man giver plads til, at folk kan komme ind og engagere sig og gå i gang. Og den der, jeg tænker lige, den der demografiske udvikling, vi har i dag med, apropos at vi er 60 plus, det ved I jo alle sammen, det hører I jo i pressen, at vi bliver flere og flere af den slags, så hvorfor i alverden skulle vi ikke også levere varen? Mine bedste forældre, det var sådan nogle ældre, der sad lige så stille på nogle stole, og dem skulle man tage det roligt, de skulle sove til middag, de skulle hvile, og de skulle have noget godt at spise, så det var så det. Det er ikke vores generation. Vi skal fortsætte. Får du aldrig en morfar? Så har jeg været ude og skove træer eller okay. Gjort noget andet. Okay. Men det, jeg så synes vi i forhold til det, vi har lavet, det er, at vi kender jo alle sammen klimakatastrofen, som er her nu, eller klima. Ja, vi kan lige så godt kalde det en katastrofe, for det er det. Og den skal vi have taget hånd om. Men når man hører den i verdensmål, og man hører den i FN-erklæringer, og man hører den i hvad skal vi sige, landspolitiske sammenhænge, så bliver man magtesløs og kan ikke gøre noget. Men hvis vi løfter det ned til det, Erik Ribbis havde en sang for mange år siden, der er små hjul også vælter stort læs, så er det også små hjul, der kan gøre noget, der kan begynde at gøre en forskel, og det er den engagement og indsats, vi skal i gang med. Derfor har vi jo så, et af eksemplerne, det var, at folk ville gerne plante træer, og så lavede vi sidste år, der lavede vi egentlig, i stedet for at man bare gik ud og købte nogen og afleverede dem, så lavede vi sådan et, hvor man selv kunne lære at pode træer. Der havde vi nogle frivillige, der kom og viste, hvordan man gjorde det, der havde gjort det mange gange. Og så havde vi nogle forældre og børn og alle mulige, der kom og var med til at lære det. Og det pudsige ved det var, at de kender alle sammen det at gå ud og købe et eller andet i en eller anden plantebutik, og så gå hjem og plante det, og så var man glad for det. Men her, der var det sådan, at man postede billeder af træet, der var plantet. Og det er de sendt tiden, se hvor godt det går, nu spirer det og sådan noget. Man får ejerskab til at gøre det. Og lige præcis, Kira, det der med ejerskab, altså det er jo, tror jeg godt, man kan sige, det er en rød tråd i mange af de der projekter, som der er lavet rundt omkring. Altså det med, at man måske pludselig, ja, ikke bare til træer, men det kunne også være til den der Repair Café, det kunne være til en eventyrhave, det kunne være til mange ting rundt omkring, hvor man bliver en del af det og tager ansvar for det osv. Kan du prøve at sige lidt om betydningen af det ejerskabsbegreb? Ja, altså, vi vil jo alle sammen gerne samskabelse. Vi vil gerne gøre os relevante og også have borgerne ind på bibliotekerne. Og det her med samskabelse, det har vi snakket om i mange år. Og det synes jeg faktisk er noget af det, vi har gjort, og som bibliotekerne har været rigtig, rigtig gode til. Og invitere borgere indenfor og spørge dem, har I nogle idéer, så lad os sætte strøm til dem sammen. Lad os gøre det sammen. Og der er ingen tvivl om, at det skaber ejerskab, når man selv er med, når det er ens egen idé. Vi vil gerne pode træer.
fordi vi på et tidspunkt også gerne plante træer. Det er I også på vej med. I er på vej med rigtig mange ting. Mm. Og det kan godt være, at det lyder som bitte små tiltag. Men vi kan jo se i alle samtlige grupper, at det vokser, og det bliver mere og mere. Fordi sådan er det jo med, at når vi opdager, at noget kan noget, og at det ikke var så svært, så får vi mod på mere. Mm. Og det er også det, vi kan se sker lige nu. Også i forhold til repair-caféer, de vækster virkelig på bibliotekerne. Dem har vi også sat samarbejder i gang med, og grønne værksteder. Elis Danmark giver tekstiler, kasseret, ellers kasseret tekstiler til alle biblioteker, der har interesse for det. Og det er nogle af de der bittesmå ting, man kan gøre som bibliotek, som gør, at de her fantastiske borgergrupper, verdensmålsgrupper, jo kan gøre meget mere. Og så er det jo også en fordel, at der er nogle fonde, der engang imellem lige kan smide lidt penge i. Men det er ikke fordi, det koster så meget. Faktisk er vi ude i en situation, hvor de fleste verdensmålsgrupper slet ikke har brugt deres penge. De er alle sammen på ca. 15.000 til aktiviteter. Der er faktisk ikke nogen af dem, der har brugt alle pengene. Mm. Så det behøver ikke altid at koste en masse penge, hvis der er ejerskab. Lars? Jeg vil bare hurtigt tage tråden op med plantning og ting. Sidste efterår var jeg meget ked af, at jeg ikke kunne komme til et foredrag op i Nordsjælland med Pernille Ingerslev. Hun hedder Pernille. Hun arbejder meget med gendyrkning. Jeg fik så Tanja fra vores Bibliotek Plus til at finde ud af, om vi kunne få Pernille til at holde foredrag. Og det var hun i mandags. Og det var et helt fantastisk, velbesøgt 50 plus personer, der sad og lyttede til, hvordan man kan gendyrke grøntsager. Af en porre, så kan man få 125 porre, ved at man klipper den af og bruger den, og så lader den vokse igen og vokse igen og vokse igen. Og det kan man gøre med rigtig mange forskellige grøntsager. Hun har udskrevet 3 bøger, som er helt fantastiske. Så fik vi også dem på banen. Lene, da vi talte sammen forleden om hvad vi skulle tale om her i dag, der sagde du på et tidspunkt, at de ting, du har været involveret i Rudersdal, med tøjaktivisterne, Repair Caféen og så videre, og de der workshops, I har lavet, det har for dig rykket måden at tænke kommune på. Det sagde du faktisk. Hvordan du ser kommunen som størrelse? Jeg tænker på, at vi har på vores workshop, der har vi haft politikere på besøg, blandt andet. Og vi har selvfølgelig haft også eller interesserede borgere, men også ansatte fra kommunen, der har været meget interesseret og spurgt meget ind til, hvorfor gør vi det her, og hvordan er samarbejdet? Mm. Både i gruppen, men også samarbejdet med alle borgerne. Ja. Så jeg synes, at vi er med til at rykke, og er med til at rykke på borgernes indstilling til, at vi kan godt stille nogle krav til vores kommune, som vi er en del af. Og vi har da gjort det i vores gruppe allerede, en af de andre i 21. Der tog hun fat i klima- og teknik-miljøafdelingen for at høre, jamen, hvad sker der med tekstiler, for hun har en faglig interesse i tekstiler og i forhold til sortering. Og der skete ikke så meget lige der, så da vi så startede vores gruppe op sidste år, så blev vi enige om, at vi måtte da lige prøve at sådan skubbe lidt til kommunen igen. Mm. Og det har vi så gjort, så nu er vi i en god dialog. Og det sidste, vi har fået at vide, det er, at her cirka 1.7. i år, der kommer der affaldssortering i tekstiler i Rudersdal Kommune. Og jeg ved fra andre kommuner, at de er lidt længere fremme, end vi er i Rudersdal, så vi har nogle andre, vi også kan se til. Ja, så et nyt syn på, hvad kommunen er for en størrelse. Erling? Den vil jeg gerne lige supplere op til, fordi jeg tror også, det er vigtigt, når I sidder her i dag som kommunale repræsentanter i forskellige grupper, at være opmærksom på, hvad biblioteket kan, fordi nu taler vi om, at vi er frivillige, og vi kommer en masse, som glæder os over at komme der. Det kunne være interessant, at I også siger, at jeg vil også gerne komme på biblioteket, hvis jeg sidder i kommunen og sidder og arbejder med for eksempel de nye klimaplaner. Altså få en dialog fælles og en informations- og brugbibliotekerne. Vi har lige hørt, at dagspressen også lider lidt, men det betyder egentlig at få gang i at give budskaberne videre. Lige præcis det her med de nye affaldssorteringssystemer, der skal køres op. Og der tror jeg godt, der kan ske sådan en lille disruption i kommunerne, hvis man sådan tænkte sig selv ind som embedsmand og centralpolitiker til at deltage og være lidt på offensivt i bibliotekerne, sammen med de unge, der kommer der, og de frivillige. Og det er lidt mit budskab til jer nu. Der er faktisk en hel masse ressourcer der, man bare kan hive fat i.
Ja, det mener jeg fuldt ud, det er. Og, ja. Og ja. Alle vil, altså, vi vil være glade for det, og ja. Vi arbejder lige nu på det i Viborg. Men lige her til sidst, altså, nogen sidder måske her i salen nu og tænker, ja, det er ren juhu, det her. Hold da op, ikke? Er det bare så lyserødt, det hele, når det kommer til stykket? Jeg ved, at der er også nogle af jer, der sidder med nogle oplevelser af det. Det er også noget, der har været lidt op ad bakke. Der er også måske lige nogle benspænd undervejs i forhold til at få projekter op og, og køre. Jeg ved ikke, hvem af jer, der har lyst til at byde ind med den lidt dårlige erfaring, kan man sige, ikke? Som nogen måske skal gribe her og sige, hvad kan vi gøre for at hjælpe ting på vej, at man ikke skal opleve benspænd, ikke? Ja, så vil jeg godt tage ordet. Det, jeg skal ikke have nogen hængt ud, men jeg tænker, at den der får en større kobling på, som jeg lige har sagt til jer for lidt siden. Vi har jo i Viborg, der har vi noget, der hedder Business 17. Det er den kommunale forsøg på at implementere verdensmålene i den lokale virksomhedsstruktur. Og dem vil vi gerne i dialog med omkring de her. Men der kunne jeg mærke, at vi havde en konstruktiv dialog, men de sagde nej tak, fordi den nye viden, der kommer fra EU omkring de nye mål, der skal sættes nu, den havde de ikke kendskab til, og så vil de ikke ud og blamere sig. Og det synes jeg er synd, fordi det er den der åbenhed for, at det kunne godt være, at der sad nogle gamle dygtige, som kunne hjælpe dem med at komme ind på det. Mm. Det er et lille benspænd, ikke? At man passer på sig selv. Og ligesom det, så vil jeg også gerne have, at industrien og virksomhederne begynder at benytte bibliotekerne som vores fælles kultur- og identitetsskabende sted. Ved du hvad, det synes jeg er et hammerende godt punktum for det her. Så skal vi ikke sætte det. Tusind tak til jer, tak til Erling, tak til Lene, tak til Majbrit, tak til Kira, og tak til Lars for jeres input her. Og prøv at høre, I har allerede glemt det der med at klappe ordentligt. Det er jo helt utroligt, så kort hukommelsen er. Tak. Tak til jer. Og så tilbage til jer to, til Thomas og til Pia, som vil lige slå en krølle på erfaringerne her, krølle på de perspektiver og muligheder, som ligger og bare venter på at blive samlet op. Tusind tak, og tak til alle jer fantastiske borgere. Det er jo fantastisk at se, og det her det er jo ikke bare noget, der foregår lige præcis på de her biblioteker. Det foregår over hele landet, og det synes jeg bare, at det er så vigtigt, at vi er den forlængede dagligstue for de her borgere, hvor vi ligesom kan lave de her fællesskaber sammen. Fordi det er blandt fællesskabet også, hvor at vi får ramt på den her social bæredygtighed, hvor vi virkelig kan gøre noget som biblioteker. Nu skal vi lige have en hilsen fra Aalborg, fordi som Thomas sagde i indledningen, så har vi lavet et rigtig godt samarbejde i den her arbejdsgruppe. Vi har jo fordelt os geografisk ud, så det hele ikke kun handlede om Ballerup. Selvom det lyder sådan. Der er altså også folk i Jylland, gerne Midtjylland også, hvor vi kan noget. Også i Herning og i Aarhus og i Aalborg. Vi kan noget over hele landet, og det kommer I til at se lige om lidt. Men lige om lidt, så får I den her video fra Aalborg. Kan vi sætte teknikken i gang, så ser I lige det. Maria, er du ved at være klar? Husk nu kun det lille skyld. Ja, jeg skal jo lige have lov til at tænke ved verdenssituationen igennem, ikke også? Bibliotekerne er det helt rigtige til at arbejde med verdensmål, for vi har alle borgere inden for vores mure. Og dørtræ, det er enormt lavt til biblioteket. På tværs af køn, alder og social indkomst og alt muligt andet, så kommer alle jo på biblioteket. Derfor er det os, der skal arbejde med det. Det er os, der har muligheden for at skabe håb og handlingskraft ude blandt den brede befolkning. For os har det været mega vigtigt, at vi havde folk med, så det ikke bare var 7 gamle bibliotekarer, der sad og planlagde nogle arrangementer. Jeg tog for eksempel over at snakke med fælleselevrådet, og da jeg kom og sagde verdensmål, så sad de alle sammen med at lave bræklyde og sagde, vi gider ikke høre mere om klimaet. Men det, de var interesseret i, det var den der dalende trivsel blandt unge. Så derfor har vi lavet hele mandagen om til en dag, hvor vi simpelthen arbejder med ensomhed, som jo er enormt stigende og som bekymrer de unge rigtig meget. Det er noget, de mærker ind i deres dagligdag, og det er også noget, som de arbejder med i fælleseleverådet, men det er også noget, som man faktisk kan gøre noget konkret for.
at afhjælpe alle sammen. Det er ikke alle, der bliver hørt i den offentlige debat, og slet ikke i forhold til verdensmålagendaen. Hvordan er det, vi får alle med, og hvordan er det, vi får alle synspunkter på bordet, når nu vi skal snakke om, hvordan vi opbygger et bæredygtigt samfund. Derfor har vi haft inviteret alle de udsatte i byen ind til en stor debat, og i forhold til, hvad det er, vi kan gøre bedre som samfund, for også at kunne rumme dem som mennesker. Så det er vigtigt, at vi ikke bare sidder og tænker ind bag ved skrivebordene, men at vi også giver dem en stemme. Så jeg tænker, det er en fest. No one! Og så er vi en helt anden boldgade. Det kan faktisk godt betale sig at tænke bæredygtighed ind i ens forretningsplaner. Det giver sig udslag på bundlinjen, så derfor har vi det tirsdag som et foredrag om bæredygtig business. Der har vi fået et rigtig godt samarbejde med erhvervsforeninger. Unge innovatører kommer og viser deres produkter. Og jeg tænker, at det bliver en fest, og ikke mindst en målgruppe, vi ikke plejer at have så mange af inde på biblioteket. Vi kommer altså ikke udenom med klimaet. Det, der er rigtig svært, det er at gøre noget i stor global skala. Det skal vi have nogle politikere til at tage sig af. Men måske kan vi alle sammen bytte en plante. Vi kan sætte os ned, ligesom vi gør om torsdagen, for at bygge frøbomber med de allermindste, som kan gå ud og smide dem i grøftekanter. Måske endda på deres fars græsplæne, som de ellers er så stolt af, den er helt, helt grøn og fin. På den måde så kan vi gøre noget hver især. De unge de lider af klimaangst, men hvad pokker kan de gøre, når nu det er forældrene, der bestiller charterferierne? Måske kan vi snakke med dem om, at der er faktisk noget, de kan gøre hver især. Når Danmark spiser sammen om torsdagen, så handler det jo dels om at lære nye mennesker at kende, få et netværk, lære hinanden at kende over en samtale og et bid brød. Men det handler altså også om, at vi får idéudvekslet med, hvordan kan vi bruge råvarerne på en anden måde. Vi har en vegansk kok og restaurantejer til at komme og fortælle om, hvordan vi bruger vores madrester, hvordan får vi lavet gourmet af madspild. Det kan en influencer fortælle os, men i virkeligheden så er det vigtigste måske at få den der snak i gang. Hvad er det for et afgiftssystem, vi har i Danmark? At når nu forretningerne de vil forære deres overskudsvarer væk, så skal de faktisk stadigvæk betale afgift af det, og sådan er det ikke i mange andre lande. Jeg er sikker på, at de har en masse ting, vi skal have debatteret den aften, og det bliver rigtig, rigtig spændende, og måske kommer man ud derfra og har fået nye venner. Vi er et bibliotek, og derfor kender vi den vigtigste sandhed af alle, at vi kan finde svaret på rigtig meget i bøgerne. Derfor har vi selvfølgelig også en bogcafé, fordi i skønlitteraturen, der behandler man nemlig også verdensmålene. Og der kan man finde svar på nogle af de store kriser, vi står i, og et fælles fodslag for at komme videre. Som travlt børnefamilie, så er det eddermame svært at finde ud af, hvad man kan gøre inde i sin dagligdag, hvis ikke man vil tvinge børnene til at spise bønner 4 gange om ugen. Så derfor har Center for Grøn Omstilling lavet simpelthen nogle topmøder for familier, hvor de sætter sig ned og beregne på, hvordan kan de spare energi ind i netop deres familie. Det bruger vi lørdagen på. Når børn ikke gider at være med mere, så har vi fundet noget underholdning bare roligt. Vi har lavet rigtig meget af uge 17. Alle de her ildsjæle, vi har mødt, det er fantastisk. Før jeg gik i gang, så havde sådan et billede af, at når veganerne kom, så var de mega fanatiske og slet ikke se os andre i øjnene, bare fordi vi spiser et stykke kød indimellem. Men det kan de faktisk godt, og de kan sagtens forstå os. De har lyst til dialogen. De unge mennesker, jeg har mødt, der virkelig brænder af at forandre verden, det har været helt fantastisk. Ved du hvad, dem findes der faktisk også rigtig mange ældre af. Så det her verdensmål, det er også en måde, at vi kan komme til at snakke sammen på tværs af generationerne. Og det vigtigste er måske i virkeligheden at skabe det der rum for at have håb, mulighed for handling inde i hver enkelts liv, uden at vi skal lægge alting fuldstændig drastisk om. Vi giver lige Maria en kæmpe hånd. Maria, hun tog os lige igennem det her fælles nationale program, som vi har lagt for ugen, sådan at det var muligt, at alle kunne gå ind og tage de her livestreaminger, så man kunne lave arrangementerne på bibliotekerne. Det var så den laveste barriere, der overhovedet var for at komme med blandt de her uge 17 biblioteker. Yes. For at vi overhovedet har kunne lave uge 17, så har vi også prøvet på at få fat i en hel masse forskellige samarbejdspartnere. Og dem har vi simpelthen ikke kunne gøre det uden. Vi har haft Concito som vores videnspartner. Vi har haft Deltager Danmark, som har været her tidligere i dag.
grønne nabofællesskaber, ungdomsskoleforening. Ungdomsskoleforeningen laver det her craftism-projekt, hvor de har craft og aktivism sammen, hvor at de ligesom sætter det sammen omkring bæredygtig mode. Så vi har allerede nu hørt også noget omkring tøjforbrug, noget omkring det her med at omdanne noget, og det gør Ungdomsskoleforeningen. De holder en brag af en festival på lørdag, og i forbindelse med den, jamen, så har vi faktisk sat op, at man kunne være deltagende i det nationale Danmarks største tøjbyttedag. Fordi på alle bibliotekerne har man kunne lave tøjbytte, som vi også har været med til at understøtte med materialer. Så har Verdens Bedste Nyheder, de har samarbejdet med os blandt andet omkring, at man kunne få verdensmålsambassadører ud, men også de har lavet den her fine folder, den her pixiebog, der hedder På vej mod verdensmålene. Så har Forbrugerrådet Tænk, de har også sådan en tøjspilskampagne lige nu. Derudover har e-kurser lavet et helt kursusforløb omkring alle de her forskellige bæredygtige tiltag, som der findes derinde. Så er der Naturhistorisk Museum, de har også lavet sådan noget Find Foråret og Citizen Science. Dem har vi også arbejdet sammen med og lavet partnerskaber med. Lego Build the Change. Dansk Folkeoplysningssamråd har vi lavet samarbejde med, og så har vi også lavet samarbejde med DR. Og DR er lidt en svær størrelse at lege med. Men til gengæld har vi fået det igennem, at vi har lavet det her spil sammen med dem. Det her Ramasjan Redder. Og alle de der biblioteker, der har tilmeldt sig U17, har fået sådan et Ramasjan Redder-spil ud. FN-forbundet har så også sagt, vi vil også godt give et spil til de voksne. Så der er et spil til de voksne, og der var et spil til børnene. Og vi gider ikke alt det her med generationskløfter og sådan noget, fordi alle kan være med til at spille det hele. Derudover så er det faktisk også sådan, at der findes også et lokalt projekt, der hedder U17. Og det er et projekt, som koncentreret omkring Esbjerg, Tønder, Middelfart og Nyborg bibliotekerne, hvor de har haft et andet fokus, eller et fokus omkring meget det lokale. Og det er egentlig også det, vi skal med det her verdensmål. Vi skal trække det fra det her kæmpe store globale ned til noget nationalt, men så skal vi faktisk kigge på det rent lokalt. For hvis vi ikke kigger på det lokalt, så kan borgerne simpelthen ikke finde ud af, hvad er det, jeg skal. Altså, hvordan er det, jeg skal lave klimahandling, og hvordan er det, jeg skal lave en bæredygtig handling? Nu kommer jeg til at trykke på en forkert knap. Det her slide, det var sådan for et par måneder siden, da jeg skrev uge 17, så kom der ufattelig mange billeder af gravide damer i uge 17 frem. Men når jeg nu skriver uge 17, så prøv lige at se, hvad der kommer frem. Biblioteker, verdensmål og en masse borgere samlet. Det er simpelthen så fedt at gå ind og google. Man bliver sådan rimelig meget høj af det. Det bliver Thomas og jeg i hvert fald, når vi ser på det her, og kan se, at vi faktisk kan komme ret godt igennem med projektet. Så tak for den opbakning. Inden uge 17 gik i gang, så havde vi jo selvfølgelig de her samarbejdspartnere, vi sådan skulle have løbet i gang. Der var noget optakt, man kunne være med i. Man kunne blandt andet lave bogsalg. Men så var der også det her samarbejde med Deltager Danmark. Og Deltager Danmark, de sagde, jamen, kan vi ikke lave et eller andet, så vi kan få streamet ud til vores grønne nabofællesskaber? Fordi hvis vi kan få det streamet ud til vores grønne nabofællesskaber, så kan vi jo faktisk lige pludselig komme ind i stuerne til folk. Og hvis vi kan komme derind og rode, så er det jo bare ekstra godt. Fordi det er også der, hvor at vi skal have de her forskellige bæredygtige tiltag til at starte. Så Jane Ibsen Piber og mormor Rosa, eller alle svigermor lige for tiden, fordi det er jo Jonas Vingegaards svigermor også, kom til Herning, og så livestreamede vi ud til en hel masse biblioteker og en hel masse grønne nabofællesskaber, hvor vi fortalte meget, meget lavpraktisk og sindssygt hyggeligt, altså omkring de her grønne hverdagstips og tricks. Og det er utroligt, hvordan at bare det, man kan ændre det, der hedder rester og madspild om til jysk tapas, eller noget som at bare altså en tapas buffet, restetapas, ikke? Altså det lyder lidt mere lækkert end en rester bare. Og det var noget af det, som vi lærte blandt andet af de her to meget, meget glade damer. Nu giver jeg lige sådan en lille rundtur rundt i Danmark om, hvad der er, der foregår i den uge her. Fordi ugen blev skudt i gang alle mulige steder, men blandt andet på Rudersdal, der sang de morgensang, klimasang. Der er sådan et persille, hende der er Persille Indrigslev, det er hende, der står deroppe og spiser blade, eller hvad nu hun har gang. Det er nogle af de her forskellige ting, som der sker rundt omkring, og I får lige sådan en tour de force i det.
På Silkeborg, der laver de blandt andet også det, som Erling efterlyste. Det her med at samarbejde med kommunen, det gør vi altså også i Herning, det ved jeg, det gør alle mulige andre steder. Nedbryder de her siloer, spark døren ind til kultur, eller hvad hedder det, kulturafdelingen eller miljøafdelingen. Snak lige med dem derinde, fordi de vil så gerne komme ud med deres viden. Vi har så mange eksperter, der sidder rundt omkring på kommunerne. Så spark døren ind til dem og spørg, vil I lege med os? Og det vil de som regel gerne. For hvis de kommer ind på biblioteket, så møder de borgerne. Og i deres DK2020-planer, der står der nemlig, at de skal ud til borgerne. Og vi har borgerne. Så lad dem nu komme ind til os. Yes. Det var Silkeborg. Så har vi Hillerød, vi har Fredensborg, og vi har Holstebro. Det er tre vidt forskellige måder at vise på, hvad foregår der egentlig den her uge. Og igen, jeg er sindssygt imponeret over, hvad der overhovedet kan presses ind på en uge af verdensmål og bæredygtighed rundt omkring. Åbenrå har lavet sådan et flot program, hvor de blandt andet har læst med møffe. Og jeg fandt ud af, at møffe, det er sådan en rigtig lækkert vildsvin, de har til at ligge inde på biblioteket. Her blandt andet Svendborg, hvor man kan komme ud og plante træer sammen med dem. Eller Lejre, som inviterer til et verdensmålstid eller et verdensmålsmåltid. Så er der Horsens, hvor de har en flot kube ude midt på torvet, hvor de har pyntet op og vist verdensmålene. Så er der også det her projekt, som jeg er en lille smule stolt af. Og det ved jeg også, at Rasmus han er, som sidder herinde i biblioteket. For det er faktisk Struer, der ejer det. Der er 8 biblioteker i Midt- og Vestjylland, der lige nu har gang i at have 600 unge mennesker til at lave en klimabog. Det skal de både lave med ord og med det grafiske. Så lige nu der sidder de rundt omkring i Midt- og Vestjylland og tegner og skriver og arbejder med ord ind i det her med klimaet. Fordi at vores kultur, den kan gøre så meget ind i det, og de lærer en hel masse anderledes ting, end kun det at skulle lære de her forskellige læringsmål. Så det er også et projekt, som der er vildt meget gang i lige nu. Maria, hun fortalte om, at de har haft besøg i mandags. Jeg ved ikke, om der var nogen af jer, der så det her opslag, der var, eller den her livestreaming, der var omkring ensomhed. Rune var inde på det. Hvad er opskriften imod, at børn mistrives? Hvad er opskriften imod, at vi har en kultur lige nu, hvor vi har så mange børn og unge, som har angst for at gå i skole, har angst for at komme uden for døren, eller i det hele taget bare mistrives, fordi der er et eller andet, der går ondt i maven. En af opskrifterne kan være, at vi er nysgerrige på dem. Men noget af det, som jeg går allermest op i, også som gammel lærer, det er faktisk den her hilsekultur. Der er simpelthen ikke et eneste barn eller ung menneske, der skal gå i skole, ikke at blive set i øjnene hver evig eneste dag. Det der med, at man har øjenkontakt. Det der med, at når vi møder ind på arbejdspladsen, at vi hilser på hinanden. Vi behøver ikke gå hen og give hånd eller krammer eller noget. Det er helt okay ikke at gøre det. Men vi hilser på hinanden. Vi siger hej, vi siger godmorgen til alle. Det gør, at man undgår ensomhed. Det gør, at man undgår mistrivsel. Det gør, at alle føler sig set. Og det er så sindssygt vigtigt. Og det gør vi også, når vi går ind på biblioteket. Når vi har en bemanding eller en vagt, eller hvad nu folk de kalder det rundt omkring. Men det der med, at du går hen og viser et værtskab. At du går hen og ser borgeren i øjnene. For det kan godt være, at du præcis er den eneste person i dag, der har mødt det her menneske. Og snakket med dem. Og har hørt om hendes livshistorie. Den her fantastiske dame, der kommer ind og fortæller. Du er faktisk det eneste menneske, jeg har snakket med i dag. Og så hører man om hele hendes livshistorie. Det kan godt være, at det tager mig 5-10 minutter. Men prøv lige at tænke på, hvad for en følelse af at blive set, hun har ved at gå hjem derefter. Hun mødtes på biblioteket. Det er social bæredygtighed. Det er derfor, at vi er den forlængede dagligstue i biblioteksverdenen. Vi møder borgerne på alle niveauer, uanset generationer. Yes. Hvad kan man gøre ellers for alle de her klimahandlinger eller det her bæredygtighed? Man kan for eksempel lade være med at sige, at jeg gør det hele på én gang. Fordi så kan man absolut, altså, så disrupter man. Det kan man ikke finde ud af. Man skal tage én handling ad gangen, for man kan kun ændre én vane ad gangen. Så find én vane, som I tænker, den vil jeg gå med. Det kunne for eksempel være, at jeg vil lave købestop på ting og sager. Vi så lige den der 4,5 tons CO2, det udleder, det vi udleder, ikke? Så det kunne være, at man stoppede med ting og sager og købte det. Det kunne også godt være, at man sagde, at jeg hilser på dem, jeg møder.
Det er sådan en social bæredygtighedsting. Man kan få sådan en her, den kan man komme ned og hente nede i stand nede ved Fremtidens Biblioteker i morgen, og altså kan man gå ind på temasamarbejdet, der ligger den også inde, og få sådan en. Så kan man simpelthen krydse af, så kan man tage en bane ad gangen. Så når jeg har hilst på 10 mennesker, så har jeg så har jeg i hvert fald gjort et eller andet godt. Nå, men inden at Thomas han begynder at sige, nu er det min tur, så vil jeg bare lige sige, at I skal huske, at ingen kan gøre alt. Men alle kan gøre noget, og sammen kan vi gøre endnu mere. Og det er bare så vigtigt, fordi vi kan ikke redde hele verden. Vi kan ikke redde hele vores lokalsamfund. Vi kan gøre nogle enkelte ting. Vi kan plante. Vi kan sige hej. Vi kan få to good to go appen. Vi kan gøre alle mulige små ændringer. Og så skal vi huske, at de valg og handlinger, og det er det, FN's klimapanel lige har sagt, at de valg og handlinger, som implementeres i dette årti, det har konsekvenser fra nu af, og måske tusindvis år fremad. Yes. Så Thomas, nu får du lov. Nogle af dem, vi har hørt om og nævnt et par gange, Rune var inde på dem, og Pia har også nævnt dem, det er de her grønne nabofællesskaber. Grønne nabofællesskaber, de blev startet af Bent Maja oppe i Frederikssund for 3,5 år siden, lige da coronaen var startet, 3 år siden. Og han tænkte, jeg kunne godt tænke mig at bo i et bofællesskab. Fordi i bofællesskab, der har de både noget med fællesspisninger, men de deles også om ting. De har for eksempel måske kun et værksted og en plæneklipper. Nu er det sådan, at Bents kone så ikke så godt ville bo i et bofællesskab. Men de bor på en villavej i Frederikssund. Så tænker han, hvorfor kan vi ikke indføre det på en villavej? Så begyndte de faktisk at dele tingene på den villavej, og så lavede han grønne nabofællesskaber. Det startede ud med en Facebook-profil for Frederikssund, så kom der 3 andre kommuner til, og så rullede det og rullede det og rullede det og rullede. I dag er alle kommuner i Danmark med. De er over 15.000 medlemmer af grønne nabofællesskaber. Og det, der er interessant her, det var, at ret tidligt, så mødte vi Bent. Og Bent, han kan godt se det strategiske i at bruge bibliotekerne som den her arena. Så vi har været sådan en form for Kirsten Giftekniv, så han er løbende, det har været så under corona, skrevet. Nu har vi lavet et grønt nabofællesskab i Aalborg. Thomas, hvem på Aalborg Bibliotek skal vi snakke med? Og så videre, så videre, så videre. Det er faktisk Bibliotek Plus, og i Gladsaxe, at man kan sige, at det første rigtig spirende fællesskab kom med grønne nabofællesskaber og et bibliotek. Og den erfaring, jeg havde fra der, den er lige så bredt ud. Så i dag er der rigtig mange biblioteker, der samarbejder med grønne nabofællesskaber. Vi har en hilsen for Bent, som vi lige sætter på. Hej, jeg hedder Bent Maja, og jeg er fra grønne nabofællesskaber. Grønne nabofællesskaber startede jeg for 3 år siden og er nu landsdækkende med fællesskaber rundt omkring. Vi er over 15.000, der er meldt ind i alle kommuner. I dag er det jo klimahandledag, og det er en dag, hvor vi gerne vil sætte fokus på, at vi handler sammen. Og det gør vi ved at holde fællesspisninger rundt omkring i hele Danmark. Vi gør det sammen med alle bibliotekerne, men vi holder også fællesspisninger ude omkring hos private. Der foregår fællesspisninger på rådhuse, men også ude i virksomheder rundt omkring i hele Danmark. Så vi regner med, at der måske er tæt på 10.000, som spiser sammen med hinanden. Og det her gør vi her i den her uge 17 på Klimahandledag, torsdag den 27. april. Og det er noget, vi kommer til at fortsætte med. Så til næste år vil der igen være uge 17 og Klimahandledag i samarbejde med grønne nabofællesskaber og biblioteker og en hel masse andre partnere. I grønne nabofællesskaber elsker vi partnerskaber, fordi vi tror på, at vi i grønne nabofællesskaber ikke kan løse de her store klima- og biodiversitetsudfordringer alene. Så vi tilskynder, at vores partnerskaber rundt omkring i hele Danmark laver samarbejde med andre. Og et eksempel på det er i Frederikssund Kommune, hvor at vi har lavet et projekt, der hedder Lær at forstå Gro, som er et projekt mellem Frederikssund bibliotekerne, gymnasiet og grønne nabofællesskaber, som handler om, at vi skal plante 2 skove, vi skal lave en masse undervisning rundt omkring det at plante skov, og en masse kultur rundt omkring det at plante skov. Og det gør vi i efteråret, men udover at vi skal gøre det her, så laver vi også en masse fællesspisninger ind i det her projekt, for at samle borgere og unge ind i og lære at spise sammen igen i de her fælles middage. Og med det
så vil jeg bare sende en hilsen til alle jer over i Odense, at jeg håber, I får et rigtig godt topmøde, og at I nu husker at synge igennem, når vi om lidt skal høre Danmarks nye klimasang. Der var Ben lige lidt hurtig, fordi det er først i aften, vi skal synge den her klimasang. Det er det bare et eksempel på, hvordan vi, altså alle de her borgere faktisk kan mødes med bibliotekerne, og hvordan vi strategisk vi kan arbejde med det. Det der er vigtigt at få sagt her, det er, at vi som biblioteker, og som Maria også var inde på fra Aalborg, jo også har vores DNA for eksempel i litteraturen. Så noget af det, vi også sætter i gang nu, det er sammen med Institut for Fremtidsforskning, hvor vi ser på det her begreb, der hedder Future Literacy, som man kan oversætte til noget med fremtidskompetencer. Hvordan kan man give borgerne håb, og hvordan kan man arbejde med det? Der sætter vi et projekt i gang nu, hvor vi prøver at se på, hvordan vi kan dels bringe litteraturen ind, og der har vi faktisk et projekt i Albertslund nu, der hedder Litterære Folkehøringer, hvor vi kan få noget erfaring og få dem med ind i sådan et loop. Så det, I også kan høre, det er, at vi både internt i biblioteksverdenen prøver at lave og nedbryde de her siloer og samarbejde om alle de projekter, vi allerede er i gang med, og få igen 2 plus 2 til at blive 5. Når vi nu fortæller, at vi gør alle de her ting, vi startede ud med at skulle lave U17. Det var faktisk Esbjerg, der lavede det sidste år, så det er lidt kredit til dem, at vi overhovedet tænkte U17 og 17 verdensmål og sådan noget, ikke? Men da vi startede, så tænkte vi, vores overlægger på det her, det er 20 biblioteker. Fordi der er 10 med i certificeringen, der er 8 på vej, og hvis vi så kan gafle 2 til, så er det måske 20 biblioteker i det, vi kan sige, der er uge 17 version 1. Det er det, vi laver i år. Der er masser af ting, vi kan evaluere på, der er masser af ting, vi kan gøre bedre, og der er invitation til alle andre, der ikke er med, til også at komme med. Der er rigtig mange samarbejdspartnere, blandt andet jo Bent, der siger til næste år, Dansk Folkeoplysnings samråd og deres indsatsområde til næste år bæredygtighed, de er ret interesserede i, at vi laver noget. Det kommer vi måske til at høre mere om på folkemødet på Bornholm. Så der er rigtig mange, der gerne vil lave noget med os. Også det er alle mulige. Men det er jo sådan, at det vi satte i verden på, det er den forrige regerings verdensmålstrategi. Nu er der kommet en ny regering, og Lars Løkke han blev spurgt i mandags, hvordan er det nu med den nye regeringsstrategi? Så blev han mindet om, at den strategi, der lå, faktisk var den forrige regering, hvad der kom lidt bag på ham. Han lovede så at gå hjem og kigge på, hvad der skulle ske, om der skulle laves en ny strategi, om den skulle genbesøges, eller hvad der skulle ske med den nye strategi. Jeg håber, han finder strategien frem. Jeg håber, han finder de 15 punkter og indsatsområder, der ligger i den. Jeg håber, han når til nummer 10, hvor der står, folkebibliotekerne skal være omdrejningspunkt for formidling af verdensmål i Danmark. For ellers når vi ikke mål. For hvis ikke de finder den, så er det op til jer lokalpolitikere, der er med i det politiske system, at gå til jeres folketingsmedlemmer og sige, det der, de har gang ude i bibliotekerne, det æder med mig fedt. Vi understøtter Scope 3, DK2020, klimahandleplaner, som mange steder, hvis I har set interviewet med Annie fra Langeland, så vi har vide, hvordan sammenhængen er med de her indsatser, og hvordan det rent faktisk giver mening for kommunen, og det, de ikke kan løse med at få borgerne med, er den folkeforankring. Så kære venner, kære politikere, den er op til jer. For vores bevilling, den udløber i år. Så hvis vi også skal have uge 17, og det tror jeg, vi skal, for jeg tror bare, det kommer til at køre fuldstændig ligegyldigt, hvad piger og mig vi gør, hvor meget vi hopper på en scene, så tror jeg bare, det kommer til at trille. Men det er op til jer også at presse på og sørge for, at vi har uge 17 frem til 2030, og vi når mål med verdensmålene. Tusind tak skal I have.